Spred så de forbandede ben! Hey, hvad så? Spred så de ben! Hey, hvor fanden tror du, du skal hen? Er den inde? Det ved jeg ikke. Oh my lord to the Christian. Hej alle sammen og velkommen til Kendte Vlogger, hvor jeg, Lord the Christian, laver sjov med diverse YouTubere. I dag har vi Sara Hudlip i studiet. Ja, ikke spreken deutsch, ja. Nein. Hej Sofie. Jeg hedder Christian. Hej Sofie. Jeg hedder Christian. Hej Sofie. Jeg hedder Christian for helvede. Jeg ved godt, jeg er en femset dreng. Hej. Hej Sofie. Jeg sværger. Må jeg se de her mutter? Ja, okay. So charming. Oh my god, altså hvorfor skal de fleste piger på YouTube altid vise sig så femset frem? Prøv lige at forestille jer, hvis drengene på YouTube viser sådan frem. Hey, det er aftensmad. Skal jeg have hamburger med pickle? Slik min nippel. Det er da egentlig meget godt. Har du råd? Det ligner, du prøver at synge en sang, og du prøver at hoste ind i mikrofonen. Men tilbage til det, der jeg lige snakkede om før. Prøv lige at forestille jer, hvis Armin for eksempel var femset foran et kamera. Men selvfølgelig kan jeg da finde ud af det. Men jeg gider ikke. Jeg havde lyst til at filme en video, jeg skal på arbejde lidt, og det er pisse øsregn. Wow, wow, wow! Så er rolig nu, der er ingen grund til at snakke så hurtigt. Hvad mindre du selvfølgelig er på noget. Oh my god, har du set den her flyvende film? Jeg kan ikke engang snakke så hurtigt. Oh my god, har du set den her film? Videre. Eller hvis du selvfølgelig er virkelig nervøs. Specielt når kæresten kommer hjem. Oh, hej, jeg kan ikke finde ud af det. Jeg tror, vi hopper videre til Jens forum. Hvor satan, jeg fik et chok. Han ligner en, der lægger skumle planer. Hvor er chokoladekiksene? Mor, må jeg ikke godt få en kiks? Jeg har et spørgsmål, Jens. Hvad synes du, der er en upraktisk ting? Glemmer at køre på cykel. Åh ja, ligesom når man tjekker sine beskeder på mobilen, når man så cykler ind i en parkeret bil. Hvem kunne være så dum? Det ville stadig se lidt sjovt ud. Jeg sidder altså fast mellem mellemrum, der er mellem bilen og hjul. Første hjælp. Nej tak, Jens. Du er simpelthen så parat. Okay, okay så. Bare så længe det ikke er Breeze og kongen, så går det nok. Vi har Ramse Yasin i studiet, som skal lave en TMI-tag, og... Hvor mange spørgsmål var det? Altså, jeg kan slet ikke snakke det. Hvor mange spørgsmål var det nu, det var igen? Der er 50 spørgsmål. 50? Jesus! Hvis man vil være virkelig led mod nogen, som laver den her TMI-tag, så kunne man jo bare sige, hvordan vil du komme med 50 svar, når du ikke har så meget indhold i dit liv? Au. Nej, jeg skal sgu ikke bade nu. Okay, sådan er Ramse bare. Christian, du snakker fandme meget lort. Nu må jeg gå ud og tage et bad. Puha! Skal vi synge en sang for at få stemningen op? Beats, but I have my money. Nej. Ej, Hamza, du skal have den der dybere stemme, som vi har i sangen. Beats, but I have my money. Kæft, hvor ser jeg sur ud. Ugens potentiale er... Ikke dig. Det er Juice Block. Hvad fanden var det der? Hvor bitte pus, du skal da ikke være bange for mig. Du skal være meget bange. Det kan bare være, at han ikke ved, hvad han skal sige. Shit. Men Yu er rigtig glad. Han er rigtig, rigtig glad for, at jeg tog ham med som potentiel YouTuber. Så sød han er. Jeg forstår bare ikke, hvad den der hovedbevægelse skal til for. Det var i hvert fald alt for den her episode. Jeg håber selvfølgelig, I kunne lide videoen. Og hvis I gjorde, så vil jeg meget gerne vise det. Giv videoen et like og eventuelt skrive, hvad I synes ned i kommentarfeltet. Både positivt og negativt. Husk også, at jeg kan følges på de sociale netværk, som står nede i beskrivelsen. Husk også, at I kan tjekke min tidligere video ud, plus min anden kanal, Aquacy World, der står i outroen og nede i beskrivelsen. Tusind tak, fordi I så med, og jeg håber, det gav et godt grin. I love you. Vi har Frederik med på showet i dag. Velkommen til. Ej, vil du godt lade være? Jeg kender det, Frederik. Det er mega irriterende, når nogen bare sådan står og glor på dig i bagkanten. Godmorgen alle sammen. Det er fandme ikke morgen mere for Christian. Den mængde tid, jeg bruger på at vække ham altså.